Ja, det her det er så om 24. sang, som omhandler, at Priam også han kommer til Achilleus for at få Hektor med hjem, så han kan få sig en ordentlig begravelse, som 24. sang også ender med, og som Iliaden ender med. Dialogen mellem Priamos og Achilleus er i starten sådan meget, at Priamos han ligesom taler til Achilleus følelser om hans gamle far. Nu får han jo aldrig muligheden for at se sin søn igen, men Achilleus har stadig mulighed for at se sin far igen. Og de er sådan meget følelsesladet, og igen det her, med den her karakteristik af, at de græske mænd må gerne græde. Så de sidder også og græder sammen, og hvor de ligesom sidder og taler om, at livet er også uretfærdigt, og guderne gør det ikke rigtig let for dem, hvor Achilleus blandt andet siger, at guderne tvang det jo ind i de arme menneskers skæbne, at de må leve med sorg. De har selv hævet det over. Altid står der i hallen hos Zeus 2 tønder på gulvet, en med det gode de giver, og en med det onde de sender. Den som den lyslende Zeus giver ligelig blanding af begge, lider snart ondt i sit liv, snart lever han de herlige stunder. Så samtalen er på det her tidspunkt sådan meget mellem, at livet er også uretfærdigt, og man skal have, og der er både gode og dårlige tider. Men efter det her, der ændrer stemningen sig mellem de to, og Priamos han bliver sådan, at nu vil han gerne have sin søn med hjem, så han kan få en ordentlig begravelse. Og det irriterer lidt Achilleus, og han siger, at han nok skal få sønnen, men samtidig tror Achilleus ham. Så stemningen på det tidspunkt ændrer sig. Ja, og der ses også et par lignelser i den her 24. sang, hvor vi blandt andet ser, at men som en løve i spring var Achilleus ud af døren, som jo ligesom er en sammenligning med, at han er lige så hurtigt ud af døren som en løve i spring. Nu er vi lige tilbage til starten af sangen, hvor der faktisk også gennem hele digtet bliver brugt en del prydadjektiver, som for eksempel her lillearmede Hera, med at det ligesom er, at hun har arme som en lilje. Og der gentager også den her flere gange med den fodrappe helt Achilleus. Og så her der er også en lignelse. Kun et hjerte så hårdt som en løve har det i brystet, når den forvisset om al sin kraft i sin vældige rovlyst kaster sig ind blandt menneskers for at få sig at æde. Så ligesom at Achilleus han er kommet for at han er hævngær, og vil ligesom gerne have dræbt Hektor, og det er derfor han får gjort det. Og her kommer de her prydadjektiver igen for stort set alle guderne. Og igen her hurtige Iris, høje Olympen, hellige Troja. De gentager så mange gange gennem hele digtet. Versemålet for det her værk, det er det daktyliske hexameter, som ligesom danner en rytme her i Iliaden. Der er også flere formelvers, som optræder i digtet, hvor at, den mundtlige komposition også viser sig ligesom ved de her formelvers. Som jeg også sagt før, så er brugen af prydadjektiver, den er også meget gennemgående. Den er en grundlæggende struktur i det her digt. Ja. Og i forhold til, hvordan Iliaden ender, så ender den med Hektors begravelse, hvor til at hans familie og venner og akajerne generelt sørger og klager over hans død. Og den ender med hans begravelse, fordi at Iliaden handler om Achilleus vrede. Og han får lige så sin hævn over Hektor, fordi at Hektor slog Patroklos ihjel, og den får han ligesom ved, at Hektor er død. Godt nok fortæller Iliaden noget om krigen i selve Troja, men det er ikke krigen, der er det centrale i historien, det er Achilleus vrede. Ja, det var det.